YouTube, Chris0200C her. Jeg spiller Minecraft. Med det samme som i sidste episode. Det var Hans, jeg har stadigvæk ikke. Og Tobias lige på toilet. Meget spændende information. Jeg tager bare alt charcoalen, okay? Lad hellere være med det. Så tager jeg 3 stykker. Ja, og så laver dem til fakler. Så har vi en pæn slat. Ja, vi har omkring... Så har vi 12. Ja. Åh, oh, så... Hvad? Ikke Tobias. Nå, fuck! Oh. Lige da jeg kom ud... Avoid getting knocked off. Fuck, ikke Tobias! Fuck. Nu skulle han seriøst på toilettet. Gik han bare ud? Hvor stod han henne? Nej, men det var fordi, at jeg var på vej ud, og så skulle jeg til at lukke døren, og så blev jeg bare gennemtæsket af zombier. Åh, oh, pis. Ja, men altså, tager jeg alle hans ting. Og alle mine ting. Filmer I enig? Ja. Du er dødelig. Du må lige... Ja. Goddag, YouTuber. Velkommen. Jeg går ud fra, at Glenn og Christian, de er åbne. Der er så jeg død. Nej, det var faktisk... Det var min skyld. Ja. Det var jeg begge skyld. Nå, hvorfor det er min skyld, når det var Glenn og Christian? Hey, oh! Jeg troede, det var en zombie. Kan lige... Nej, Glenn, ikke åbne døren! Christian! Jeg tænkte kun, du betaler af at være vores gæster. Jeg kommer. Åh, oh, fuck. Jeg er skelet. Der er efter. Kan du hurtigt få de der fakler der? Fuck, de udlægger dig. Ah, look. Kan du hurtigt få de fakler der? Jeg bliver for fuld af Kellington. Au, jeg mister liv. Jeg havde lavet 12 fakler. Ja. Au, jeg mister liv. Jeg mister liv på grund af madmangel. De skulle gerne begynde at brænde lige om lidt. Okay. Jeg kommer nu. Der er kun én gæst. Lukker du døren efter mig? Ja. Den faldt ned i et dybt hul og døde. Jeg skal lige af med alle mine ting. Jeg har faklerne. Ja, jeg skal lige dø, før vi fortsætter. Oh, creeper! Ah, fuck! Rage mode. Okay. Jeg døde i level 4, jeg var nødt til det. Ej, jeg var også nødt til det. You are simpelthen nødt til det. Yeah, motherfucker dig! Hvorfor brænder du ikke? Kan skeletter ikke brænde, eller hvad? Jo. Gør den ikke? Åh, oh, æderkop. Drop noget string. Yes, den droppede string. Jeg har 2 string. Yeah, jeg har bonus. Så kom tilbage med dem. Kom tilbage med dem. Immediately. Yes, nu har vi 3 string. Plus den, der ligger inde i kisten. Der ligger 2 strings, så har vi nok til at lave 1 stykke uld. Så skal vi bare bruge noget 8 stykker mere. Nej, 2 stykker mere. Og så har vi en seng til dig. Jamen. Fuck, du er klam, Tobias. Skal jeg fuld gro dem herovre allerede? Jamen, nej, det er... Nej, kun melonen. Lol, de er faldet ned. Nå, hello Glenn, kan du ikke se, om du kan... Her. Og så plant nogle seeds, så vi kan få noget hvede. Små wheel every day. Jeg glemte timeren. Det kan jeg stadig ikke nå, jo. Charles. Stop nu. Pause tilbage. Yes. Oh, ja. Jeg tager bare alle de der 65 seeds der. Okay, så gro lige vores melon og vores græskar. Jeg har lige sat, så det er muligt for dem, at du må ikke hoge lige foran dem. Fordi ellers kan de ikke spawne en melon. Det skal foregå på jord. Og så gør jeg bare sådan her. Ja, det var... Ja, sådan er jeg. Det skal bare gøre sådan her. Hoi! Hej, lille ven! Hej, lille bebse! Christian, jeg går ud fra... Jeg tænker på, skal vi lave en mark, Christian, herinde? Skal vi bo det andet, eller skal vi have mark herinde? Det ved jeg ikke. Nu har vores melonfrø, der er lige groet, så dem
planten der. Og græskplanten. Så den lader vi stå. Jeg har et stykke hvide. Så vi lader lige vores melon, og det lader vi lige stå. Det skal vi ikke flytte på. Til sidst skal vi så lave en fuld automatisk eller hvad? Nej, det tror jeg ikke. Vi har ikke nogen pistols. Jo, han havde nogen, men han døde. Der er alt for meget is på den her ø her. Det kommer til at tage så lang tid at fjerne. Jamen, skal vi gå over og bygge videre? Yep. Hvor bygger I hen? Nå, er brug eller hvad? Kan vi ikke lige bygge et hus færdigt først? Nej, det kan du gøre. Kom, Glenn. Tag lige fakler med. Jamen, må jeg tage den der lædervest, der ligger herinde? Nej. Ikke når vi skal bygge bro. Fuck, nu er der en, der banker på. 2 sekunder. Nå, jeg troede, at det samme. Det troede jeg faktisk også. Vi skal også have gjort noget ved sådan, så de ikke kan gå op på siderne. Og det er mest over ved Ørkenøen, så jeg tænkte på, om vi bare skulle cut broen sådan, så den ikke går over på Ørkenøen. Vi har også bare lave den højere derovre. Nej, vi kan også bare cut den, så de ikke kan. Christian, en dag også, så skal vi altså bare bruge en hel episode på bare at fælde træer, fordi det er ikke, jeg synes, træet er så klamme. Så er det spændt. Ja, træer så klamme. Ja, lige nu, for de står bare hele tiden i vejen. Det bliver træls at skulle lave kanter på den her bro her, Maja og Glenn, vi har bygget. Ja. Den måde, den gør sidelands på. Nu sidder jeg og bruger min scroll makro. Hvad er det for mus, var? G700. Trudeløs edition. Ja. Jeg skal også trådløst headset, jo. Så er der jo ingen ledning, der kan gå i stykker. Det er det positive ved det. Men pludselig kan gå på lokum. Ja, sidder skide. Men sidder og snakker med jer. Fantastisk. Ja, det har jeg gjort flere gange med jer. Så skal jeg bare trådløst webcam, og så kan I også få lov til at kigge med. Det er for fantastisk. Det vil så være rigtigt. Kan man egentlig få trådløst webcam? Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Måske en, der kører blue. Nej, det burde du da ikke kunne bruge det. Nej, jeg tænker mere på, om det kan den sikkert ikke holde batteri til. Nej. Okay, Glenn, kommer du? Jeg er næsten helt over ved dem nu, ved bygningerne. Ja, men jeg er lidt tør for mad. På den anden side, så kunne du sådan set bare tage din telefon, så kunne du sidde og, så kunne du streame med din telefon, hvis nu det er muligt, jeg ved ikke, om det er. Så kunne du sidde og streame, så kan du tage på din computer, så kan du lige sætte den til at optage stream, og så har du webcam. Det der gav ingen. Jeg er inde i huset. I'm in the house. Med mindre selvfølgelig din telefon. Kryds 0 is in the house. Med mindre selvfølgelig din telefon, den bruger ledning, så er det lidt en ulempe. Ej, sådan noget møg, jeg skal tage ned af nu. Fuck! Jeg har fundet meget guld og diamant lige nu. Og jern. Der ligger en kiste i højhuset, der bare er fyldt med det. Christian, så skynd, tag det, og så løb tilbage, og så gem det, fordi det er næsten ved med, at det der højhus, det er bare fyldt op. Jeg har fået cooked chicken. Der er faktisk en masse fakler. Har du fundet cooked chicken? Du spiser det ikke. Jeg tager lige et stykke. Nej, du gør ikke. Jo, fordi jeg har næsten... Hvor meget er der, Glenn? 12 stykker. Så hellere dø med det. Closed. Der er sted. Der er lukket. Er du i bunden lige nu? Jamen jeg er helt ude. Jamen jeg tog nedad. Jeg tager den anden bygning. Det skal bare sættes i. Hvad står der her? Floor 2 Tobias office. Har du lavet det her eller hvad? Nej. Jeg kan høre mobs. Closed. Og der er en fin lille park. Der er papir, og så er der et ur, og så er der bøger. Bare lige taget det. Åh, prøv lige at se. Jeg elsker sådan nogen. Der er en fiskestang og flere bøger. Fedt, vi har fundet en fiskestang. Karls office. Karls office! Han har bøger og fjer. Vi kan lave nogle pile. Weed. Fuck, der er meget weed. Okay. Og lyserød farve. Ja, yeah, det vil jeg have. Guldblok! Yes, man. Og en masse bøger. Masse bøger. Makro. Og papir.
Så kan vi lave en chance Jens til, office. Hvis vi når at overleve. Og fuld læderrustning. Hvis vi når at overleve. Fuld læderrustning også. Jeg fandt lige afleveret. Christian. Ja. Vi skal spise. Årtil T. Hov, nå, jeg tror det er en zombie. Ja, en zombie, der faldt. Fuck your ved tårnene. Jeg tænkte bare, at det er hans største grønne rock sammenligner med en zombie. Eller bror af Glenn og Christian. De er over ved højhuset. Og vi skulle måske fjerne alle billederne for at tjekke om det kunne jo godt ske, at der var nogle kister bag. Seriøst? Forsvandt den bare lige? Det gør du lige. Jeg fortsætter. Den er bare klar. Hvis du følger, hvad hedder det? Hvis du følger broen. Og der, der er en kiste her også. Broen. Okay. Okay. Og okay. Don't eat the cake, I need some cake too. Men okay. Hvad hedder det? Vi har en diamond, en gold, en iron, en stone og en hoe. Det fik jeg lige. Skal jeg løbe tilbage af broen, eller hvad? Ja, tilbage til den der hovedø, så ved jeg ikke, hvor plads der broen. Der er kage hernede. Ja. Jamen, har du slappet nu lige af, jeg var sådan okay. Jamen, det er jo fordi, det stod. Christian, vi skulle spise kage. Ja, der var ingenting her. Vi skal have børn, der er klar. Det skal vi også have. Vi skal have råklunk i kaj. Klunk i kaj. Klunk i kaj. Næste. Det er sådan noget, den skal jeg tage ulden med? Hvor er det så bare grimt ud af den her? Hvor er det? Når jeg tager ulden med, så kan vi jo lave en seng til dig for helvede. Ja, nu har jeg taget 2 stykker. Vi skal sådan set ikke bare bo her. Jeg synes, vi skulle bo i de her højhus, her er meget federe. Nej, det er mega nice herovre, Christian. Her har jeg også uenig. Jeg er storbysmenneske. Jamen her, der er storbysmenneske, og så bor du i den her by. Ja. Øj, jeg har fundet noget, en stige, der går nedenunder. Til en hemmelig kælder. Jeg vil med. Og en skjult kiste. Hvorhenne? Jeg kan se med jer. 4 guldbarer i. Hey, er I nede på, helt nede i bunden, ikke? I en af Tobias. Hvad den tager selv? Lejlighederne, de lader Stonebrick. Ja, hvad? De lader Stonebrick. Jeg tror lige, jeg fandt leather armor til os alle. Hvorhenne? Herinde, hvor jeg var. Inde i det der close, der. Ej, Christian, der er en kiste hernede. Se, jeg har fuldt leather armor. Men vi skal ud og spise nu, Christian. Ja. Og 4 guldbarer. Jeg har lige... Hvor fandt du 4 guldbarer hen? Der var en kiste hernede, den skjult ind. Den kan jeg se op. Der er en masse skjult. Vi skal lige have kigget det igennem for skjulte kister senere. Er der nogen, der vil have, hvad hedder det, et stykke læderarmor? Nej, men du skal ikke tage dit læderarmor på endnu. Nu skal vi bare lige se at komme hjem med alt lootet. Eller det er måske egentlig dumt. Skal vi lade det blive nede ved højhusene, hvis vi skal flytte ind i dem? Nej, vi bor herhenne. Jamen, der ligger jungle biome. Det ligger lige ved siden af. Jamen, jungle træ, det ser bare grim ud. Prøv at fælde træerne og se, om der er noget nedenunder dem. Nej, lad være med at fælde træerne. Jamen, jeg fælder bare lige... Vi sætter dem bare igen, fordi vi skal bare lige tjekke, om der er noget nedenunder. Jamen, jeg synes altså, vi skulle flytte... Kan vi ikke lave en afstemning om, hvor mange der synes, vi skulle flytte herover? Nej, for du ved jo, Glenn stemmer med dig. Han sådan en lillebror, så stemmer jeg sikkert også med dig. Nej, jeg vil gerne bo der, hvor Tobias bor. Yes, man. Fedt, mand! Spæ! Jeg synes, det er det fedeste sted. Ja. Nej, det fedeste sted er kraftet med de her højhus. I kan bo i højhusene, så kan mig og Hans få lov til at rive skoven ned. Fordi så skal vi ikke have flere træer i den her by. Helle for at bo på Tobias office. Nej, det er mit office. Det er du mit. Kan få dit eget kontor. De her højhus er nok til... Der er jo fucking guldbloks og alt muligt herovre. Har jeg så meget federe? Kom. Jamen, kan vi ikke så have det her til vores farm eller sådan en stil? Jo, okay. Der er bare langt over til vores farm. Det kan vi godt have. Vi kan godt have det stadigvæk. Så skal vi have en kæmpestor farm. Men vi flytter ind over i højhusene. Ja. Men jeg har... skal jeg tage alt... Skal jeg give alt leather armor? Skal jeg bare... Der er halvglas noget der. Må jeg godt bygge det her? Egentlig. Jamen, vi skal til at stoppe nu, skal vi ikke? Ja, der er 10 minutter endnu. Er der det? Jamen. Ja. Vi har ikke optaget... Det her, det har det ikke kun taget 10 minutter at bygge hele herovre. Altså, man kan skulle ud og spise nu. Det er... Ja. Nå, men så må vi få en 10 minutters episode.
Det vil jeg næsten også ved med, at I vil slet ikke se os, så I gider slet ikke se i 20 minutter, så det er jeg ikke rigtig glad for, at I kun tog 10 minutter. Så nu har jeg lige tømt hele mit inventory i en kiste, jeg har stillet herover, fordi der er en... Hvis vi alligevel skal flytte til at flytte alt shit'et herover. Hvor er du? Ja. Han er helt op det her. Nå, men vi ses YouTube. Hej hej.